Har du fundet din kilde af energi? Vi har alle sammen en naturlig kilde af energi, hvor kreativitet, inspiration, glæde og mod flyder frit. Det er ikke noget, vi skal kæmpe for, det er det, vi er. Men livet og den verden, vi lever i, kan nemt få os til at glemme det. Vi får at vide, at vi først og fremmest skal indordne os og passe ind i fællesskabet. Men på den måde mister vi kontakten til den naturlige energi i os selv, og vi mister også evnen til at navigere i eget liv, fordi andres eller ydre pejlemærker i sagens natur kun har meget begrænset indsigt i, hvad din kilde-energi er. For at komme tilbage kan du 1. Lære din kilde, eller som jeg kalder det, din personlige GPS, godt at kende. Hvad antænder min energi? Mange tænker, det ved jeg godt allerede, men for eksempel hvis det er at rejse, er det godt at vide, om det er nærværet, roen, eventyret eller friheden, der giver dig energien. For det kan du nemlig bruge, når du 2. skal forme dine aktiviteter efter, hvad der giver dig energi. Hvis det for eksempel var nærvær,